신고를 받고 출동한 주인공 안드레아스. Tristan. Har du fået fucking panserne til at komme? Det skal ikke herind! Det skal fucking ikke herind! Er du glad nu? Jeg er på. Jeg er ikke på en skid gad dig. Hvis det er ham der havenissen inde ved siden af, der ringer, så er det fucking ham, vi skal til med. Han sidder og spiller fucking... Du derned, og så slapper du fuldstændig. 그들은 한창 부부싸움 중이었고 안드레아스가 집에 들어선 순간 그는 경악을 금치 못하는데 Simon. 그 이유는 바로 너무나도 어린 갓난아이가 사람의 손길을 받지 못한 상태로 방치되어 있었습니다. Så nu ligger du fuldstændig stille, forstår du det? 무자비한 남편으로 인해 아이와 엄마는 살아있음에 감사할 정도로 비참한 삶의 연속이었고 Stop, sæt dig. Jeg var også iskold. Du skulle da gemme noget tøj på, for fanden. 안드레아스는 그 모습을 보고 분노가 끓어오르죠. Ja, det er ikke så sjovt. Så længe der ikke er tale om underernæring og barnet ellers er sundt og rask, så kan man jo ikke tvangs. 하지만 어린 아기를 그들에게서 데려오기란 쉬운 일이 아닌데 Bare fordi der ikke var nogen børnepenge at hente eller et eller andet. Jeg kan jo ikke have et barn. Det er nemt at slå dem begge to ihjel. Hej. 안드레아스가 학대받는 아이를 보며 크게 분노한 이유는 그도 역시 갓 태어난 아기의 아빠였기 때문입니다. Ringde du? Det gjorde inget. Det var bare så konstigt. 처음 부모가 된 그들에게 있어 육아란 결코 쉬운 일이 아니었고 잠 못 드는 아이로 인해 밤마다 드라이브를 하며 겨우 아기를 재우지만 안드레아스는 그저 행복하기만 하죠. 한편 남편의 폭력으로 인해 지옥 같은 삶을 살아가지만 그 가운데서도 산느는 어떻게든 아기를 돌보려 노력하고 Kom med det her, du skal ikke røre. Du skal ikke røre, det er fint. Du skal lære det, du fucking ikke forstår. Nej, det er der ikke. 하지만 아빠 트리스탄은 귀찮은 듯 아이를 화장실 구석으로 쳐넣어 버리는데 그날 밤 안나가 새근새근 자고 있을 아기를 보러 가고 어떻게 된 일일까요? 안나는 차갑게 식어있는 아기를 목격하게 됩니다. 아이를 살려보려 발악하지만 아기는 이미 세상을 떠나버린 뒤였죠. Anna, du skal ikke efter ambulance. Du skal ikke efter ambulance. Om du ringer så tar de honom. 안나는 아기를 자신의 곁에서 떼어놓을 거란 생각에 남편의 신고를 말리고 Jeg er nødt til at ringe. Om de tar honom så tar jag livet av mig! 갑작스런 아기의 죽음에 정신줄을 놓는 그녀. Livet av mig. Du skal bare... Du skal tage de her piller, skal. Sådan. Jag ringer inte. Jeg ringer. 안드레아스는 안나가 잠든 것을 확인한 후에야 죽은 아이를 데리고 병원으로 향하는데 하지만 그때 머릿속을 스치는 해서는 안 될 일을 상상하는 안드레아스. 그것은 바로 죽은 자신의 아기와 학대받고 있던 아기를 바꿔치기 하려는 것이었습니다. 그는 죽은 자신의 아이를 그 집에 두고 나오며 순간 후회하지만 이미 그는 건너서는 안 될 강을 건너버렸고 다음날 안나는 지난밤 악몽을 꾼 듯 살아있는 아기를 보게 되는데 Det er ikke Alexander. Det er en anden baby. Ja. Ja, det er Alexander derovre. 안드레아스는 아내에게 자신이 벌인 끔찍한 일을 솔직하게 털어놓습니다. Var det han?
너무 한편 이 사실을 전혀 알지 못하는 트리스탄은 죽은 아기를 보자 안절부절 못하고 Tjek om man trækker vejret. Tjek om man fucking trækker vejret. 그는 아이의 생명보다 이 일로 인해 자신이 감옥에 갈 일이 더 두려운데 Kom maar, fik respekt til. Så var sagst du! Så var sagst du! 엄마 산느는 죽은 아기가 자신의 아이가 아니라고 말하지만 그는 그녀의 말을 무시해버립니다. 트리스탄은 어떻게든 이 일을 은폐할 생각만 하죠. Hvad siger jeg til dig? Jeg har en plan. Jeg har en plan. 한편 안드레아스는 죽은 자신의 아이를 대신해 데려온 아기를 키우자며 안나를 설득하기 시작하고 Alexander är fortfarande död. Det er ikke retfærdigt. At det eneste, du ønskede, var at få et barn. Han er vores nu. De har ikke anmeldt det endnu. De vil aldrig nogensinde kigge på os alligevel. Kom her. 그리고 그는 사건 접수가 되지 않은 사실을 알고 자신이 저지른 일이 완벽하다 생각하는데 Men det gør vi. 트리스탄은 유모차를 끌고 동네를 산책하는 척하고 Yes. Nej, for fuck. Det er løgn. Hey! Hey! 그러다 갑자기 자신의 아이가 납치되었다며 어설픈 연기를 하기 시작합니다. Han løber min søn! Hvis ikke skatter alle vogne. Vi har en 7 år gammel baby, der... 신고를 받고 출동한 안드레아스는 트리스탄 부부가 신고자임을 알게 되고 Noget af det, jeg siger. Det står der og tæller i mobiltelefonen. Jeg får dem til at ringe først, så løber jeg efter ham ned til skaderen der står han på vores sofasæde. Der er nogen, der tager ham for... 자신의 아이가 사라진 상황에 안드레아스는 마음이 찢어질 듯 아프죠. Vi kan ikke vide det 100%. Der skal du se, han lyver for fanden. Har du slået mig ihjel? 엄마 산느는 진실을 이야기하지만 그 누구도 그녀의 말에 귀 기울이지 않고 Hvad har jeg gjort ved Sofus, Anne? Tänk ham. Hvis der er sket noget med Sofus, så er du ikke sikkert, det er jeres skyld. Det kan være alt muligt andet, men hvis du... Men jag har aldrig gjort något. Men jag kommer ihåg sånt. Han är inte. 안나는 데려온 아기를 자신의 아이라 생각하고 키우기로 결심합니다. Skål. Vi ska nog få det här att fungera. 그는 아내의 결심에 내심 흐뭇해하는데 Det ska säkert gå. 하지만 그날 밤 잠에서 깬 안드레아스 아내와 아이가 보이지 않습니다. 깊은 밤 도로 한중간에 서 있는 안나. Snälla, ta honom. Jeg tror, jeg ringer efter. Nej. Han kan bli sjuk. Ta honom. 어떻게 된 일일까요? 위태로워 보이는 안나는 너무나도 간절하게 아기를 남자에게 맡기는데 Du lægger ham op i varmen, ikke? Og så kører vi sammen ind til byen. 그리고 그 순간 안나는 차디찬 강물 속으로 몸을 던져버립니다. Hallo? Hvem er det? 안드레아스는 다급히 현장으로 달려가지만 그녀의 죽음을 되돌릴 순 없었죠. 동료 경찰이 애써 그를 위로하려 하지만 Prøv at høre, Andreas. Jeg er sgu ikke så pissegod til at sige noget i de her situationer her, men... Ej, det er sgu næsten som om han godt ved, der er sket noget. Hans blik er helt... 안드레아스는 자신의 범죄가 드러날까봐 다급히 그를 돌려보내고 Gå nu bare. Ja. Uanset hvad, så skal du vide, at jeg er for dig.
그는 잠시 아이를 어머니에게 맡기죠. Jeg skal lige høre et par timer. Hvad er det, du ikke forstår? Hvad er det, du ikke forstår? Se nu, det er dig. Du har set en mand tage dit barn ud af din barnmor. 안드레아스는 동료와 함께 트리스탄을 신문하고 Hold nu kæft, Tristan. Han har fortalt det hele. Du har fortalt, at I fandt ham død på badeværelsesgulvet. 그는 화장실 바닥에 아이가 죽어 있었던 걸 안다며 트리스탄을 옥죄는데 Hun siger også, at det er dig, der slår Mia. Jeg sværger. Jeg har intet gjort. Intet. Hvordan fanden kan du vide det med badeværelsesgulvet? 함께 있던 동료는 무언가 안드레아스의 행동이 이상하다고 느낍니다. 산느는 자신의 아이는 죽지 않았다고 울부짖지만 그 누구도 자신의 말을 믿어주는 이가 없고 Jeg tog ham ud i en skov. Jeg tog bare en cykel og kørte derud. Jeg ved seriøst ikke, hvor det er. 마침내 트리스탄은 아이를 묻은 곳을 발설하는데 Jeg vil gerne lov til at sige, jeg tror, hun har kvalt ham. 하지만 그는 아내 산느에게 죄를 덮어씌 우려하죠. Nogen slår mig helt søn, ikke? 드디어 차디찬 땅속에서 아이를 찾아냅니다. Andreas til Simon her. Vi har fundet livet. 아이를 찾았다는 말에 안드레아스는 마음이 놓이지만 한편으론 자신의 범죄가 드러날까 갑자기 그의 머릿속은 혼란스러워지고 Godmorgen. Hej. 다급히 부검실을 찾은 그는 뜻밖의 충격적인 사실을 알게 되는데 De der friske blødninger stammer fra et subduralt hæmatom. Undskyld, hvad sagde du? Men det er den her friske blødning, der har slået barnet ihjel. Under den hårde hjernehinde. Se, der er nogle brud her på ribbenene bagtil, som er meget karakteristisk. 그것은 바로 자신의 아내 안나가 아기를 죽였다는 사실이었습니다. Hvor gerningsmanden holder fast i kroppen og rusker barnet. Det er en drabsag. 평소 산후 우울증이 심했던 그녀가 우발적으로 아기를 죽인 것이었죠. Andreas. Hvad sidder du her efter? Har du været inde? Hey. Hvad er der sket? 평소와는 다른 안드레아스의 행동을 보며 동료는 마침내 사건의 진실을 눈치채게 되고 Det var noget før, men tanken var så vanvittig, det slog mig sgu ikke. 모든 진실을 알게 된 동료는 자신의 아이가 살아있음을 아는 산느에게 아기를 돌려주라 이야기하는데 Der er ikke nogen, der ikke ville kunne forstå, hvad du har gjort. Men han skal tilbage til sin... 그는 결국 아기를 산느에게 보내줍니다. 아이를 품에 안은 그녀가 행복해하는 모습을 보며 자신이 저지른 일을 후회하는 안드레아스. 형사직을 박탈당한 그가 마트에서 일하던 중 Er du blevet væk? 우연히 아이와 마주치게 되며 영화는 끝이 납니다. Hvad hedder du? Sofus. 지금까지 영화 세컨 찬스였습니다. 우리는 언제나 선택의 순간을 맞이하게 되는데요. 인간의 도덕성과 관련된 선택의 순간을 맞이하는 상황에 대해 깊이 있는 성찰을 할 수 있는 이 영화 풀버전으로 보시는 건 어떨까요? 다음에도 재미있는 영화로 찾아뵙겠습니다.